følger nu Oles 131. dag på rygestop. Hallo. Hallo. Hej mor. Altså, jeg har selvfølgelig lidt hoste om morgenen, men det er faktisk kun om morgenen, at jeg har det, så det er ikke, fordi det er til genie, så... Og lidt hoste, det har alle mennesker sgu da, altså, og det har ikke noget med min rygning som sådan at gøre. Ole har deltaget i 3 rygestopkurser, og derfor allerede skåret gevaldigt ned på sit rygeforbrug. Altså, jeg ser absolut fremskridt. Det gør jeg. Altså, takket være mit rygestopkursusforløb, så ryger jeg faktisk allerede 4 cigaretter mindre om dagen. Goddag, Jan. Jeg har faktisk det her. Hvis I vil undersøge det. Nej, det er sgu nok min cigaret. Og nu er der. Altså nej, jeg anser mig bestemt ikke som noget usundt menneske. Jeg spiser sundt som en hver gennemsnitlig dansker, og jeg dyrker motion op til flere gange om året. Ah, 100 meter på 23 sekunder. 23 minutter dog. Det går sgu fint indtil videre, altså... Min kondi er blevet meget bedre, jeg kan gå længere ture på egen hånd og så videre, og helt klart mit ypperste mål for næste år, det er at ryge 3 smøger mindre om eftermiddagen. Ole har skåret væsentligt ned på sit rygeforbrug på det sidste. Det skyldes til dels, at han har fundet sig en kæreste, som er ikke ryger. Jeg tror ikke, hun føler sig generet som sådan af min rygning, og, og så meget ryger jeg jo heller ikke. Inden Ole går i seng om aftenen, læser han typisk i sin bog og nyder en sidste aftenscigaret. Altså, en enkelt aftenscigaret, det skader sgu ikke nogen. Det lærte jeg også på mit kursusforløb. Det handler blot om at begrænse, og det har jeg sgu fuld kontrol over. Det har du lært dig.